every sight and every sound. And I don't know if I've been foolish, don't know if I've been wise, but it's something that I must believe in, and it's there when I look in your eyes. Mine damer og herrer, direkte fra Wilhelm Lauritzen-terminalen i Københavns Lufthavn. Aftens værter, Cecilie Frøkjær og Jens Gård. Det var dig, der sådan set åbnede galashow her. Du kom løbende ind i, her i lokalet med et rødt hjerte. Det hjerte, du blev født med, hvor er det henne? Ja, det er jo faktisk et meget godt spørgsmål, fordi at, jeg går ud fra, at da de pillede det ud af mig, fordi jeg skulle have et nyt, at de har undersøgt det, fundet af, om de har kunne finde ud af, hvad der har været årsagen til, at jeg var hjertesyg. Men jeg ved det faktisk ikke. Og her i callcenter, der gløder telefonerne heldigvis også. Der sidder en masse kendte danskere. Og blandt andet Henrik Lykkegaard, som vi jo egentlig lige har set ude med raslebøssen. Går det godt her, Henrik? Det går godt. Det er en stor fornøjelse at se dig. Og Hilda, må jeg afbryde dig? Ja. Hvem har... Ja. Med det, Leif. Tak skal du have. Jeg skal... Tak, det skal jeg sige. Tak. Ja, ha' det godt. Hej. Hvad siger Leif? Jamen, jeg har lige talt med en kommende hjertepatient, eller han har problemer med sit hjerte, og han har lige doneret 5.000 kroner. Det er jo helt fantastisk. Så bliver man jo så glad, og så håber jeg virkelig, at han bliver rask. I november sidste år, der faldt Carsten Olsen, også kendt som den skaldede kok, pludselig om, for den var gal med hjertet. Hans kranspulsåre var forsnævret, og han fik en ballonudvidelse, og dermed så deler han skæbne med cirka 8.500 danskere, der hvert år får den operation. Velkommen, Olsen. Tak. Hvor er det godt at se dig. I lige måde. Se, en ting er, at nu fungerer hjertet, og alt det blod, der skal til, det kommer. Jeg er blevet helt klar i hovedet. Ja, men hvad sker der med ens hoved efter sådan en omgang? Det er faktisk meget mærkeligt, fordi pludselig så finder man jo egentlig ud af, at det der med at leve jo også er faktisk at dø. Og der går jo en del tanker igennem hovedet, og jeg må nok sige, at jeg i hvert fald er nået til sådan et sted i mit liv, hvor jeg bliver nødt til at rydde op i ting. Og hvad betyder det? Det betyder, at alle idioterne skal væk, og at jeg kun vil gøre ting, der gør mig glad. Fordi du jo sådan set er blevet reddet af succesfuld forskning. Du er for nylig blevet opereret i hjertet. Du har fået en mekanisk hjerteklap
af metal. Og du har fortalt mig, at indimellem, så kan du høre lyden af den. Hvordan lyder det? Jamen, det skal jeg sige. Det er sådan, at når jeg er nu i en alder, hvor jeg skal op på toilettet om natten, ikke? Og når jeg så sidder med benene hernede, så kan jeg bare høre den der. Jamen. Det er vel fantastisk lyd. Why do you have to be a heartbreaker? Is it a lesson that I never knew? Gotta get out of the spell that I'm under. My love for you. Hvem er det? Det er Bøje. Goddag, Bøje. Det er Uffe Holm. God aften. Goddag, Uffe Holm. Hej, min ven. Lang tid siden. Hvordan går det med dig, Bøje? Jamen, det går fint. Ja, det går vel lidt bedre nu, fordi at, jeg skal lige spørge om noget. Har du sendt en sms, hvor du har skrevet Rio til 1234? Det er da det, jeg har. Så har du vundet en bil, min ven. Hold kæft, hvor er du dejlig. Ja, ved du hvad? Det synes jeg også, du er. Er du glad? Ja, jeg er så glad. Og prøv at her. Jeg har lige været inde og kigge i den. Den er simpelthen så lækker. Proppet med ekstra styr. Der er kommet lidt aske på den, men sådan er det. Jesper Lohmann, her sidder du også. Ja. Hvem snakker du med? Hvem har du røret? Jamen, jeg havde lige en pige fra Brøndshøj i røret, men en Susi. Og nu, Susi? Hallo. Er hun faldet i søvn eller noget? Hun må i hvert fald i søvn. Hun var der lige før. Ho! Vågn op, lille Susie, vågn op. Vågn op, lille Susie, vågn op. Vi hænger på den, min ven. Vågn op, det er morgen igen. Fra solen skinner, hvad gør vi nu? Vi to må skynde os hjem. Vågn op, lille Susie. Hold up, lille Susi. Hvad kan du sige til din mamma? Hvad kan du sige til din far? Hvad kan du sige til din bror, når han siger ulala? Nu forestiller jeg, at I er en tiger. Så I skal starte med at tænke, at jeg er en tiger. Jeg går rundt på savannen og en tiger. Kan I mærke allerede nu? Får I sådan lidt rank ryg og en tiger. Og så kan I begynde at lave nogle klør. Alle sammen laver klør. Det er helt alvorligt, det her. Det er serious. Jeg er en tiger, og jeg laver klør. Så går I op på tåspidserne, og så tænker I. Kan I sige tiger? Og hvis I er helt modige, så ud med tungen. I bliver det, I tænker. Gå nu ud i nat og tænk, I tiger. Jeg lover, når I vågner i morgen, vil sige, jeg går ud og omfavner mit liv, og jeg gør, hvad jeg kan på at blive stående på mine ben i de bedste tiger, jeg nogensinde har mødt. Tak skal I have. Unchained my heart. Ligesom en selv, det kender de også i HeartTeens. HeartTeens, det er Hjerteforeningens forum for hjertesyge teenager. Og det er blandt andre jer, Mathias og Thea. Velkommen. Mathias, du har pacemaker, og så har du også fået opereret hjertesækken væk. Hvad er det for nogle spørgsmål, du føler, at du faktisk har rigtig meget brug for at tale med andre i HeartTeens om? Det er meget de problemer, som vi går med i hverdagen, med angst og andre
problemer, som hvad man ikke tror, man kan, og hvad man har drømme og sådan noget. Sidste år indsamlede vi 26,4 millioner kroner. I aften har vi fået mere. Vi har fået 27 millioner